Jeg har lige hørt dit wifi. Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag der er vi Mads med. Han har været på min kanal før, og vi har måske også set ham uden for min kanal. Og nu er vi sgu sammen og for at lave et par videoer sammen, så det er fedt. I dag der skal jeg rejse til London med Johan, og så tænkte jeg sådan, jamen så lad os lige tage et dag før sted, så vi kunne over og besøge Mads bare lige en dag. Yes. Så i dag der skal vi lave en challenge, der hedder, eller hvad hedder det, sådan en video. Det hedder would you rather, sådan noget, hvad du helst. Ja. Altså du helst spise en mursten eller en stol. For eksempel, bare for eksempel. Rigtig dårlig eksempel. Så det skal vi gøre. Jeg har lavet en Snapchat My Story, hvor jeg spurgte efter en masse spørgsmål, og I har været så søde at stille dem, så ja, skal vi ikke bare starte med første spørgsmål? Lad os gøre det. Would you rather, eller ja, hvad du helst? Hvad vil helst? Have fisser som ører, eller pikke som fingre? Fedt spørgsmål. Emma baby. Ja, det er godt spørgsmål. Okay, hvad vil du helst? Altså, jeg tror vi lader fisse som ører. Altså, jeg skal sætte mig ikke, fordi du ved, hvor ømt det kan være. Du ved det, altså. Jeg gider ikke sådan en 10 pikke bare sådan rundt omkring i tronsen der. Fuck, det er dumt. Jeg gider mig sgu ikke, så vi tager fisse som ører. Ja, det er det, vi vælger. Begge to. Vil du helst kysse Ebbe eller Karoline fra Paradise? Ebber? Hvem fanden er Ebber? Hvem er Ebber? Nå, vil du helst kysse Ebbe eller Karoline fra Paradise? Ebbe, det er mine gode venner. Nå. Bare fortsætter du at svare på en af mine kammerater, eller Karoline Paradise? Tager jeg Karoline. Det er ikke meget for det, men det bliver noget. Jeg tager altså også Karoline. Lige ved, hun er virkelig ikke lige... Mig og Ebbe, vi er homies, men vi er ikke mere end det. Godt så. Martin, hvad vil du helst? Putte en tandstik ind under neglen, eller fyre dit fod ind i din væg? Okay. Jeg tager med fod ind i din væg. Fod ind i vægen, fordi... Fuck, det gør næste andet. Hvis du skal have nå det her, eller hvad det var, en tanse hele vejen gennem din night. Et under, tror jeg, det gør. Fuck hinanden. Det tror jeg bare, jeg skal have lidt fod sådan for. Okay, næste spørgsmål, det er fra Frederik Nygaard, og han skriver, hvad vil du helst bruge 1000 kroner på et par sko eller en trøje? Trøje, for 1000 kroner kan du ikke få. Nej. Eller du kan få et par okay sko til sådan en casual day, men jeg tror, en trøje vil nok være min prioritet. Daniel Melgaard, han skriver, hvad vil du helst have en skaldet isse eller hår ned til ryggen? Det er godt nok rimelig svært. Og det er faktisk rimelig svært, fordi det er ikke fordi, at han har noget skaldet. Jeg kan bare slet ikke forestille mig selv værdigt. Det er slet ikke på nogen måde. Jeg tror, jeg tager skaldet. Jeg tror også, jeg tager skaldet alligevel, at det er ikke to egentlig af min type. Vil du hellere droppe, stream eller line the dark? Der er ikke nogen mere ting, jeg vil vælge. Det er begge ting. Det er ikke fandme noget, jeg elsker. Jeg vil droppe light in the dark. For stream. Ja. Hvis jeg skal have det. Vil du helst bo i Danmark, hvor det er ligesom USA, eller bo i USA, hvor det er ligesom Danmark? Bo i USA, hvor det er ligesom... Bo i Danmark. Altså hvis du nu boede i Danmark, hvor det er ligesom USA. Ja, det, men jeg kan godt lide at bo i Danmark, så hvis man både bor i Danmark, også er det ligesom USA. USA er også luksus. Men jeg tror, det mener inden for regler. Hvad? Jeg tror, det mener inden for deres regler. Luksus, mindre skat. Altså, jeg ved det faktisk ikke, fordi USA er selvfølgelig fedt land, og man kan lave en masse fede ting derovre. Men den danske lovgivning, det vil være rimelig sygt. Jeg tror, jeg vil vælge at bo i USA med den danske lovgivning. Hvad vil du helst, flytte til Kina eller Rusland? Der tror jeg faktisk, at jeg vælger Rusland, fordi at Kina, det skulle... Det kan man på, hvor i Kina. Er der ikke nok? Hvis det er den fine del, så tror jeg, vil tage Kina, eller så tager jeg Rusland også. Det bliver nok... På min side i Rusland, så har vi Mads Jørgensen. Hvad vil du helst, tage 1 million og stoppe på YouTube, eller bare lave normal YouTube? Altså, jeg vil sige, 1 million, det kan ikke række ud i forhold til, hvor meget jeg regner med at lave YouTube i fremtiden. Så jeg tror, jeg vil fortsætte med at lave YouTube. Jeg har sgu også taget YouTube. Fordi jeg ved, at der ligger sgu meget mere bag YouTube end bare pengene. Alle mulige oplevelser, ture og så alle mulige mennesker, man møder. F.eks. Mads, og det kan man sgu ikke få på penge. Så. Og 1 million, altså det er mange penge, men det... Det bruges sgu hurtigt, altså det er bare sådan en lejlighed eller sådan noget, sådan virk. Vil du helst have stiv pik hele dagen, eller aldrig have stiv pik? Jeg tror, vi tager stiv pik hele dagen, det ville være virkelig nittigt. Jeg tror også, at jeg tager den hele dagen. Ja, jeg tror også. Det er virkelig noget, jeg aldrig kunne få det, mand. Så kan du ikke have sikker. Nå, lige sådan en dansk fremlæggelse, så sidder du bare fucking... så er der sådan 20 personer, der glukker på dig. Ja, og kan lige conclusion. Jeg vil tage stiv pik hele dagen, så vil nok få lidt skrædder til nogle bukser, så man ikke rigtig kan se det hele tiden. Mads og Yolo, hvad vi helst? Optage en video med Chris Harbo, eller optage en... Fuck Chris Harbo, mand. Hvad vil helst, kysse en lort eller en hjemløs? Ja, der arbejder sgu bare en hjemløs. Ja, også mig. Hvad vil helst, have Yeezy eller Loops? Altså her til sommer vil jeg nok ville Loops. Jeg vil også have Loops. Så lige nu har jeg Yeezys, men det er fordi, du ved, der har været vinder. Jeg har også haft Yeezy rimelig lang tid, så jeg vil helst prøve noget nyt, og det er Loops. Would you rather se din mor ned hver dag resten af liv, eller have sex med hende en enkelt gang? Fuck det, det svarer jeg ikke på. Det er simpelthen for, jeg kan. Det der, det kan jeg ikke svare på. For mærkeligt. Det er bare alt for mærkeligt. Det er fuldstændig sindssygt. Det er alt for mærkeligt, der. Frederik, hvad er det for en tankegang, du har? What the fuck, dude? Would you rather pjekke fra skolen og tage til London, eller tage i skole og sammen med os? Det er nu for min klasse. Oha, okay. Hilser. jeg vil pjekke fra skolen. Jeg synes, du er lækker. Må jeg lige se hende? Vi ses igen. Hende der? Ja, hende derude. Hun ser sgu meget sød ud. Hun sagde til os, hun sagde til mig, at vi skulle sige, at du synes, at du er lækker. Hun ser sgu også meget sød ud. Jeg vil pikke for skolen og tage til London, 100%. Hvad fanden gider gå i skolen? Would you rather ikke bruge penge på tøj igen, eller ikke lave YouTube igen? Ikke bruge penge på tøj. Tøj? Altså, så kan man sagtens overleve uden tøj.
Det er jo ikke fordi, jeg bruger alle mine penge på tøj. Man går også i alt muligt andet tøj, end bare det, man ligesom... Det skal siges, jeg bruger næsten ikke, for jeg bruger lige pt. Nærmest ingen penge på tøj. Nej, det gør du faktisk ikke. Jeg sparer rigtig godt op. Sparer rigtig godt. Næste spørgsmål, det er fra Willy, og han skriver: hvad vil du helst leve af at være streamer eller professionel seriespiller? Hvad vil du helst? Nok, altså, det vil jeg ikke. Det tror jeg sgu nok, jeg tror, jeg tager streamer. Fordi ja, det kommer an på, fordi lidt mere frihed. Man kan sagtens leve i Danmark af at være streamer, altså der er der få, der kan, men det er bare ikke fordi, at de tjener overdrevet meget, de tjener bare lige sådan, når det er rundt. Ja. Over CS, der kommer du tjene flere hundrede tusind kroner. Men altså, man skal ikke kun tænke på penge, det, fordi streamer, det er jo fedt, men ja, der er selvfølgelig masser fordele ved at streamer på YouTube, men så også CS-spiller, der er også masser fordele. Ja, det er der. Men Oliver, would you rather spille roulette med russere, eller spise fem af hverdags, der ikke tidligere på en gang? Når russisk roulette, altså russisk roulette er rimelig sygt. Jeg tror, jeg så har taget chili den lige, hvad der er. Den tager jeg også lidt chili, og jeg har lige fyret chili i den video, I så på Mads' kanal, der er link i beskrivelsen, så ja, den er jo bare chili. Hvad er værst? En hestepige eller vegetar? Vegetar, mand. Hestepige. Ja, okay, når du siger, at den er veganer, så kommer jeg til at tænke på en, jeg har set på Facebook. Ja, vil du hellere have en million, eller få tøj for 10 millioner? Tøj for 10 millioner selv. Man kan resell. Men jeg svarer, at tøj for 10 millioner, jeg ved bare ikke hvor det skulle være henne. Vi tager to spørgsmål mere, og det sidste, eller det andet sidste, det er: hvad vi helst, få en søm igennem foden, eller få en søm igennem hånden? Hånden. Jeg er nok til venstre hånd. Jeg ved ikke, jeg skal bruge dem til at optage sådan. Du sidder som med FIFA. Det vil nok være foden, tror jeg, det vil gøre fucking mig bedst. Ja, den er lidt svær. Tag venstre hånd. Sidste spørgsmål, det bliver: hvad vil helst, have en grim kæreste, der går i bad hver dag, eller have en lækker kæreste, der kun går i bad én gang om ugen? Hvis hun er lækker, går hun så kun i bad én gang om ugen. Men okay, hvis du siger, hun er mega lækker, hun er fucking dejlig, men hun skal kun gå i bad én gang om ugen. Det er sådan, det er. Jeg havde taget nummer to. Det havde jeg også. Fordi at det er lidt klamt, men jeg tror, at man kunne overleve det, hvis man bare lige... Det er lidt ulækkert, det. Altså, den er... Ja. Men den, jeg tager nummer to, fordi... Jeg tager også nummer to. Man skal gerne have en grim kæreste, som går i bad hver dag. Man skal også være tilfreds med udseendet, jo. Så det der med, at hun lugter lidt, så kan hun sgu bare lige få noget parfume på. Værsgo. Nok er det. Masser. Nå, allesammen. Det var i hvert fald mig og Mads' video. Jeg håber, I nød den. Det har været en fornøjelse at optage video med dig, Mads. Tak for det. I hvert fald. Og så husk at begynde at tjekke Mads' video ud med mig. Der er et link lige ned i beskrivelsen. Der er også link til hans kanal. Og så smid like på den her video, hvis du synes, den var god. Yes. Vi ses i næste video på min kanal. Tak for i dag. Nice.